Det går lidt bedre, ikke? Det går lidt bedre. Det er jo dem, der godt fik lige fik assistance i går. Jeg tror jo... Og det var godt, at I lige fik en støt med hånden der, ikke? Ja, det er alle sammen. Først så vil jeg bare lige sige, om alle har været inde og se, hvad der er disket op med fra sponsorerne til Landstræffen. Det vil jeg godt lige påpege, at vi skal give en super stor hånd for alle de der sponsorgaver, som der er disket op med. Skal vi lige give en stor hånd for det? Det er vist toppen af poppen, vi har fået disket op med til i år. En anden ting, så vil jeg lige sige, at jeg ved godt, det er tredje år, og de 2 første år, vi havde Landstræffen, havde vi en lille smutter under vores køretur. I år har vi ingen uheld, vi har ingenting, der er ikke en skrue, der er faldet af motorcyklerne derude. Det synes jeg, vi bør give os selv en fantastisk stor hånd for, og rigtig meget tak til alle sammen, fordi I passede på hinanden. Det synes jeg var rigtig, rigtig flot. Jeg synes, at vi kan konstatere nu, at kinesiske motorcykler måske nok er i hvert fald Skjoldbjergs absolut sikreste maskiner at køre på. Så det synes jeg er fantastisk. Så det er det, jeg sige. Tak skal I have. Det var så også fordi vi ikke havde Jens Ulve med. Det er noget at sige. Nå, vi skal i gang med de her fantastiske motorcykler, som vi kører rundt på. Og der har vi 3 pokaler i år. Og der er en for den sjoveste detalje. Og så er der en for den sjoveste detalje. Og så er der en... Nej, for den flotteste kinøjser. Det er sådan, at... jeg rendte med alle 3, så I kan godt klare. Nej, sjoveste detalje, og der var sådan rimelig mange, der fik rigtig mange stemmer. Og den ene af vinderne, og hvad detaljen er, det må vedkommende jo så lige selv forklare. Men den, der har en nummerplade, hvor der står HE 13 227. Du kan godt komme herop. Det var en nummerplade, hvor der står HE13 227. Er han kørt hjem? Yes, så vandt jeg. Ja, og man skal sige, at man skal vel egentlig være til stede, skal man ikke? Så må vi tage den der. Er det Johan? Hvad nummer har du på din nummerplade på motorcyklen? Du kan stille nummer, hvis det skal være. Er det understillenummer? Nå, vi går hurtigt videre til den næste. Og sjoveste detalje, det er HK 15518. Hvem er det? Jo, jeg skulle have sådan en Sådan siger pokalen ud. Nu har du set den, så kan du godt gå ned og sætte dig igen. Hvad er detaljen? Og hvad er detaljen? Jeg har broderet Regal Raptor-logo hen på sædet på røde sæde. Det er sgu da ikke sjovt. Tillykke til Torben. Giv mig en stor hånd. Så er der den her fantastiske, flotte pokal her til flotteste kinøjser. Og hvis det er
hvad hedder han, Erland for Fyn, så er det ikke ham, der skal have. Men er der en, der har et nummer, der hedder HN17? Det er sikkert mange, der har. 744. Ej, hvor ærgerligt, hva'? Ja. Og sådan ser det så ud, så du også godt gå ned til. Er det ikke en vand? Ja. Hvad er så? Det kommer ikke i år. Det er klubben. Jo, vi skal lige stå i klubben, vi skal bare. Jo, vi skal lige høre lidt om den. Har den 2 hjul og en hale, eller hvad sker der? Den er sådan lidt af en speciel motorcykel. Den er sådan sammen med en Harley Davidson og en Leaf og en Raptor. Er den sådan sammen her. Og oprindeligt var det egentlig købt til motorcykel til 8.000 kroner. Og så er jeg jo så smagte med hele over net. Så fik jeg jo sådan en vanvittig idé, at den skulle jo ligne en rigtig chopper. Og den tank, der synes jeg, det var ikke helt, så fik jeg en anden tank på. Men så var det så et problem, at jeg havde kun 8 liter i. Det var mindre som Jamies. Så jeg var inde og tanke hele tiden, det var lidt træls det der. Og så fik jeg så en større tank på. Og der var jeg så i Halvdemsen butik, og fik en større tank på. Og så fandt jeg en plov og så lige og fik det lavet på den, og et Harley sæde. Og så fik jeg en skærm sat på den, som jeg så selv har håndlavet det hele. Og så sædet passet til. Og så alt det der rustfri arbejde, jeg lavede selv min sideskjolde, så lige vi har også lavet rust i stål. Og så er det på elektropoleret det hele. Og det var sådan et omkring 2 års projekt, jeg har været i gang med. Så derfor synes jeg er rigtig stolt af det her. Det er også en, jeg har stræbet efter. Jeg har også her med i Sydpå. Og det takker jeg mange for, at I stemte på mig. Det bliver nogle store hånd. Og jeg kan sige, at du fik ikke stemmer i morgen. Du fik rigtig mange stemmer. Du fik 12 stemmer. Det var det eneste, der stemte. Kan du ikke stemme? Nej, det er det. Stiller du ikke til parade herude? Vi får vindermotorcykler. Bare ind i teltet med lortet. Det var det, der havde. Bare kør lortet herind. Vindermotorcykel giver prøvetur. Har de snæver? Skal vi ikke lige prøve at se om vedkommende, der har en nummerplade, der hedder H13227, stadigvæk er her. Ved I, hvem det er? Jamen, hvorfor kommer du så ikke op? Så må du være nede og kigge. Det kommer nu. Det må du have. Den der ligning. Er det det? Kan vi jo tage nummerne? Og flot. Jo, tak. Jeg vil have beviser. Og det er også klubben. Det er godt. Det er så ærgerligt, fordi jeg fandt kun lige 3 stemmesedler mere end min lomme her.